stå ude i siden. Tænker du, at jeg er så god til at samle, Malle? Ja, jeg har prøvet det. Usikke, hvad jeg kan, jeg kan få i. Hvad er det? En blomst. Nå. Men det er ikke noget, som vi skal bruge nu, fordi at det er noget til hendes spejl. Nå, Carla. Hun beder ikke min tatovering. Nej, det er ikke. Vi skal lige slå på. Hun tror, det er noget, som jeg kommer eller noget. Carla, stop. Okay, nu til næste side. Jeg kan bare prøve. Carla. Og så står der... Tænk, du kan finde ud af det, Malle. Og så står der sådan en her gule. Du er god, skal jeg? Mm. Og så står der sådan. Nu må jeg lige over se, hvad far Sofia laver, ikke? Jeg vil prøve. Hvad se, Sofia? Hvad kan den? Ej, den skyder jo rigtigt med spændvæv. Ej, hvor sejt. Bare pas på, at Carla ikke tager dem. Carla. Carla, stop. Ej, hvor sejt det er sådan. Den skyder med spindelvæv, Malle. Malle, du skal altså lige se Sofia Spider-Man. Den skyder rigtigt. Se, nu skal jeg putte sådan nogle her på. Ej, hvor sejt legetøj, var. Ja, hvor er det sejt. Det var godt, at det... Jeg tror, at drengene bliver jaloux. Ja, der er nok mange drenge, der bliver jaloux over Sofia har fået Spider-Man. Ikke, Sofia? Ej, jeg skal skyde efter dreng. Ja. Hvad med selv drengene siger, skal vi bytte med det her legetøj? Så er de jo nok lege. Those biceps are bigger than my car. Ej, hvad sejt, Sofia. Jeg skal skyde dig. Bare du tror, at du krammer Carla i øjnene, skal. Du må ikke skyde på Carla, hvad? Jeg kan ikke skyde. Kom herover, skal jeg. Hvis du vil ikke, at stoppe dem helt ned i, tror jeg. Man ikke skyde på Carla. Man må ikke skyde på dyr, hvad? Den skal lige sige klik. Og mor, nu skal jeg bruge den her. Okay. Du er altså god til at samle ting, jeg skal. Ja, jeg kan godt kigge efter det som far. Ja. Det var der lært mig det. Du er altså rigtig dygtig, skal jeg. Og klistermærker. Hvor klistermærker? Er der nogle klistermærker? Ej, må jeg se, Sofia. Den anden. Den skyde, det over hjørnet. Ej. Det er jo ligesom juleaften, hva'? Ja, det er I altså forkælet børn. Ej. Så er du det skød. Nej, men vi finder klistermærkerne. Jeg synes altså, det er sjovt, din spider, men må jeg lige se, hvordan du stikker dem ind i hånden? Og det skal forestille spindelvæv, ikke? Mm. Den er altså ret sej, Sofia. Er du glad for den? Ja. Har I sagt tak for julegaverne? Ja. Ej, du elsker mig. Mor, velbekomme. Mor, ej, hvor sejt. Hvad siger du, skal? Jeg kan bare ikke finde nogle klistermærker. Nå, så hjælper jeg dig med at finde dem. Ej, ved du, hvad han siger? Du skal ikke være bange. Spider er her, siger han på engelsk. Wow, der... Han siger, han kommer hjem. Jeg fandt dem! Det er godt. Og vi har heldigvis stadigvæk mange julegaver tilbage, ikke også? Men nu stopper mor med at give jer flere julegaver. Skal jeg hjælpe dig med det der, Malle? Hæ? Det tror jeg, fordi jeg er drejet hånden. Kunne den? Ja, det tror jeg. Kan du ikke skyde mig i øjet, ikke? Ej, så langt kan den ikke skyde. Jeg har også sagt, at man må ikke skyde på hunden, hva'? Ej, hvor sejt den også skal skyde opad. Carla, lad pigerne lege i fred. Ja. Ej, hvad er du god, Malle. Du må sige, hvis far skal hjælpe dig med at samle det, ikke? Ja. Men tænk, du selv kan finde ud af at se efter sådan en brugsanvisning. Se. Ej, hvor godt. Hov, tak, hvor røg det ned. Du kan også kigge på kassen der, hvordan det kommer til at se ud, ikke? Carla. Jeg kan ikke bare få den ikke duer. Hvorfor? Fordi jeg drækker den her. Nå. Just your friendly neighborhood Spider-Man. Og vil du se før, når jeg drækker? Og mor. Ja. Nu skal jeg bare på... Den er sej. Nå, ja, men til du vil se. Man kan slukke den om bagpå. Nå. Den er meget sej, synes jeg. Ja. Kan du se det her? Her er der en anden. Hvor den anden? Og hvad siger du, Malle? Jeg sidder der på. Er du glad, skat? Det var godt. Og nu skal jeg bruge sådan et. Malle er glad, far. Hun har også pladet længe om at få det, ikke? Kan du godt selv sætte de klistermærker på? Ja.
Det er allerede på det. Jeg tænker, at Amalie sikkert vil nå at sidde og samle det. Ja. Kan den stå? Altså, det er det her stå. Kan den stå, Sofia? Prøv at stille den. Men han kan rejse den. Kan den stå selv? Ja. Ej, hvad er den så? Er den for oppe? Ej, hvad er den så? Så vil jeg få den med til stå. Skal den skyde opad? Mor, så jeg har allerede lavet en ting. Må jeg se? Wow. Må jeg lige se igen, Malle? Wow. Der stiller den her. Det er den der med, jeg har lavet på æsken. Det er den der. Og nu skal vi... Det er flot, Malle. Tænk, at hun kan bare finde ud af det, Malle, nu. Det er benene lige her. Det er så flot. Som... Den her. Og Sofia har fået sådan en sej Spider-Man. Mor, jeg har puttet bait på. Jeg skal lige se, at Sofia skyder. Jeg skal lige se, at Sofia skyder først. Så kan jeg bare lade videre. Gider han ikke? Det er det, man lige skal trykke ned. Ej, beskyd han. Wow! Ej, der ligger her, Sofia. Mor, jeg har puttet ben i. Må jeg se? Ej, hvor er du god, Malle. Og nu skal vi lave... Mor, ved du, hvor er det hyggeligt, hva'? Mor, vi skal lave det der. Ja, det er en aftale. Jamen, det er jo det, der er meningen. Så hvorfor skal vi lave en aftale? Carla, du må ikke ødelægge det. Du må ikke ødelægge den eneste ting. Hun vil lege med far, Carla. Ja. Nu går vi til næste side. Prøv at trille med bolden. Den der kuglebold, I fik i adventsgave. Se, om hun tager den. Og nu skal der være... Hvad siger hun? Nej, hun bliver ikke glad. Hun bliver bange for den. Ja, hun synes, hun er stor. Og det vil hun ikke lege med. Nå, Amalie, så slukker jeg videoen nu, ikke? Så kan vi vise dine søde fans, når du har bygget det, hvordan det ser ud, ikke? Og du skal tage et billede af det. Jeg tager et billede af det. Hej, hej. Hej.